Hvad så allesammen? Velkommen til Krav til FIFA. Velkommen tilbage til endnu flere squad building challenges på min kanal. Som I kan se på titlen selvfølgelig, og som I kan se på skærmen her nu, så skal vi lave en squad building challenge. Og hvis vi lige går i fuldskærm på webcamet, ny mikrofon, og ikke nok med det, så har jeg faktisk, så lige tager mit webcam her engang, så har jeg faktisk en hel arm sat op her, som I kan se. Whoopty. Fucking whoopty. Du skal se kameraet plat. Nå, det sidder fint. Det sidder fint. Klasse. Som I kan se, så har jeg altså været ude og købe en ny mikrofon, og det er altså... Skal vi tage... Fuck! Det sad ikke ordentligt. Sådan der. Det er altså den klassiske vel... Fuck, det irriterer mig, at jeg ikke sidder lige i midten på kameraet. 2000 years later. Ja, det fungerer sgu nogenlunde det her. Vi går med det. Som I kan se, så har jeg købt den klassiske velkendte podcaster mikrofon. Det er altså ikke bare en hvilken som helst mikrofon. Det er en mikrofon, jeg har givet 1500 kroner for. Fuldstændig sindssygt, så armen med til os. Det er ikke engang en rigtig arm, jeg med til. Det er en eller anden fucking billigt lort, jeg har købt over Amazon. Som faktisk virker af helvede til, fordi den kan ikke holde mikrofonen. Armen her er ikke stærk nok til at holde mikrofonen. Så når jeg får penge igen, eller... Jeg har sådan set penge nok til at bestille armen til mikrofonen, men det er sådan lidt... Jeg gider ikke at give... Hvad fanden er det? 600 kroner plus 300 kroner oveni for shockmounten til den her skide mikrofon ved siden af. Det gider ikke at give for det lige nu, så jeg venter lige med det til at få lidt flere penge igen. Og indtil videre må jeg bare gå med den her mega klasse arm. Den er simpelthen fantastisk. Anyways, jeg håber selvfølgelig, at jeg ikke med lyden og så videre. Jeg skal lige have fundet ud af, hvordan jeg bedst skal sidde for at få den bedste lyd af den. Men jeg ved i hvert fald, at jeg har testet det, og det virker i hvert fald rigtig godt indtil videre. Det kan selvfølgelig forbedres 100%, men det finder jeg ud af på et andet tidspunkt. Lige nu er det vigtigste bare, at I kan høre, hvad jeg siger, og I kan høre det klart tydeligt med sprøde lyd til det hele. Og det ved jeg i hvert fald, I kan, fordi som sagt, jeg har selv været inde og teste. Så det er i hvert fald altid noget. Men ja, nok snak. Jeg sidder og snakker i sådan 5 minutter allerede sikkert eller andet. Vi kan altså se, at vi skal ind i den her squad building challenge her. Det er en ny squad building challenge til de her klassiske nøglekampe, som altid EA udgiver. Så ja, lad os egentlig bare gå i gang med den med det samme. Jeg vil hurtigt lige undskyld for, at der kan være så mange uploads den her uge her. Der er nogle af jer, der faktisk har kommenteret på det. Der er nogen, der har hilst på mig derovre. Det er fordi, at jeg lige begyndte at arbejde ved McDonald's ved Rosengårdscenteret her i Odense. Og... Lad os bare sige det sådan. Det der med, at du sidder, at man har siddet hjemme i flere måneder og ikke lavet noget som helst, og så lige pludselig bare bliver kastet ind i sådan noget der. Det kan godt tage lidt hårdt på en, så der er mange gange, hvor jeg er kommet hjem, selvom jeg har haft lyst og mange idéer til at optage noget, så har jeg ikke rigtig, altså jeg er ikke magtet, hvis man kan sige det sådan, fordi jeg har, altså jeg har været så smadret, så hvis jeg skulle sidde sådan og være hyped til en Ultimate Team Project video eller andet, så ville jeg være fuldstændig smadret. Så derfor har det ikke rigtig været så mange videoer. Men selvfølgelig, det kommer med tiden. På tidspunkt, så bliver jeg vant til det, og så bliver det ligesom hverdag igen. Og så forstår man, okay, sådan her kommer det bare til at være. Jeg skal bare lige ind i rytmen igen, så bare rolig. Jeg skal nok gøre mit bedste for at få så mange uploads ud som muligt, men nu ved I hvorfor, hvis der ikke kommer så mange på et eller andet tidspunkt, hvor der lige bliver sådan en lille break eller sådan noget. Jeg vil bare lige hurtigt sige det til jer. Anyways, lad os bare komme direkte i gang. Jeg tror faktisk, vi starter med den her Porto versus Benfica. Præcis 9 forskellige nationaliteter. Så vi starter selvfølgelig altid med at gå ind og kigge Liga NOS fra Portugal. Og vi tager FC Porto, har vi Evandro. Og fra Benfica, der har vi Sivkovic og Semedo. Så dem smider vi ind hurtigt. Vi har allerede de to fra fra Benfica. Og så har vi en fra Porto. Jeg tror godt det kan gå, hvis vi smider ham herinde. Jeg er ikke sikker nu, det finder jeg lige ud af i hvert fald. Mangler en til fra Porto. Vi har 3 forskellige nationaliteter også. Så mangler sådan set bare 6 mere. Så ja, det får jeg bare lige ordnet med det samme. Og selvfølgelig så har jeg bare spillere til alle de positioner, jeg har ikke mangler. Altså vi har en venstre midt her. Og så har jeg bare sådan 2 andre højre backs. En til højre midt, en til venstre midt. Og en CDM ligger, som ingen engang kan bruge. Jeg tror godt, vi kan smide ham dernede. Det tror jeg ikke engang, vi kan. Åh, hvor er det typisk, det her. Og plus, vi kan ikke engang bruge dem her heller, fordi de er forskellige nationaliteter. Oh my god, det bliver... Nå, men så, ved du hvad, så kan vi faktisk bruge ham her. Det er faktisk en start, men shit, det bliver dyrt, det her. Alright, så sådan her skulle det gerne give fuld kemi. Også selvom, fordi det jeg synes er irriterende, det er, når man laver squad building challenges, det er, at når du sætter den ind som konceptspiller, så viser den automatisk med...
hvad hedder det, loyalty bonus på, altså det vil sige, at de spillerne får 10 kemi i stedet for kun 9. Det synes jeg faktisk er fucking træls, fordi så skal du til at trække det fra hele tiden. Så vi har 6 spillere på det her loyalty her, og det giver, hvad hedder det, 89 minus 6, det giver 83, så det er selvfølgelig nok. Men stadig lidt irriterende. Men fint nok, vi har spillerne her. Nu skal vi sådan set bare ud og købe dem. Og jeg beder virkelig til alle hellige kræfter om, at jeg kan få det her til bare under 10k. Og således er første hold hermed done. Det tog lidt tid, og hvis jeg skal være helt ærlig, normalt så kan jeg selvfølgelig godt lide at lave de her hold for at hjælpe jer. Ligesom at vise jer lidt og anbefale de her spillere, kan I bruge osv. Men hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg faktisk godt, det kan gøres billigere, end hvad jeg har gjort det her. Jeg kunne godt have brugt lidt mere tid på research og så videre. Mest af alt har jeg ikke gjort det, fordi jeg følte ikke, det var worth it for mig. Men jeg vil bare lige sige til jer nu, hvis jeg tænker, at jeg har squat building challenge, tænk lidt mere over den, jeg har gjort, fordi at jeg er 100% på, at I kunne have lavet den til halvt så billigt, som jeg har gjort det sikkert. Men anyways, vi sender den ind. Det gør mig ikke så forfærdeligt meget. For en guldspillerpakke, hvilket jeg mener en 25k pakke. Nej, det er en 15k pakke, tror jeg. Og så 1000 mønter oveni. Så som næste, hvad tager vi her? Vi kigger på Jonbuk versus FC Seoul. Lad os bare tage den. Først og fremmest har vi... Vi går lige ned til den sydkoreanske liga. Den er her. FC Seoul. Vi har heldigvis Tom Janovic liggende i klubben. Thank God. Og så kigger vi ved Jonbuk Hyundai. Der har vi desværre ingen spiller, men vi har faktisk allerede den ene her. Og så har vi den her klubber præcis 4. Så der kan... Jeg ved ikke, om I kan huske det, jeg gjorde dengang ved... hvad hedder den nu? Ved den der med, det var Orlando Pirates versus Kaiser Chiefs, der tog jeg bare de to spillere, jeg skulle have fra de klubber, og så smed jeg bare, hvad hedder det, to andre klubber ind på resten af pladserne. Det var faktisk mega enkelt, så det tror jeg faktisk bare, vi gør igen. Først og fremmest skal jeg lige finde ud af, hvilken af de her Hyundai-spillere, der er de billigste, hvis jeg... er rigtig uheldig, så det kan faktisk godt være, at de alle sammen går for 10k, så vi krydser fingre. Alright, så tror jeg så småt også, vi er klar med den næste her. Det jeg gjorde, det var, at jeg gik ud og købte ham her, Edu her, og det klarede sådan set. Så havde jeg alle de Hyundai-spillere, jeg skulle bruge, og alle de Seoul-spillere, jeg skulle bruge. Og så var det egentlig bare sådan at finde, hvor havde jeg en hel masse spillere fra to forskellige klubber, jeg synes gerne var fra samme liga selvfølgelig. Så kiggede jeg Premier League, havde jeg en del fra Watford, havde også en del fra West Ham, så dem går vi selvfølgelig med. Jeg mangler sådan set bare Gomes på mål, og så Antonio og, hvad hedder han, Ayo her, ude på venstre midten. Så, ja, lad os egentlig bare få købt dem med det samme. Og bum, det lykkedes mig rent faktisk at finde de her sidste spillere okay, forholdsvis billigt. Hvad hedder det, Gomes for 900, Antonio for 900, eller for 800, og Ayo for 900, så det var faktisk... Det er rimelig positivt overrasket over faktisk, at man kunne få alle tre spillere så billigt, så det er jo bare fantastisk. Så ja, vi er sådan set done med den her også, og det her, det er så et tip, jeg kan give til jer. Nu var der ikke så meget at kunne hjælpe jer med i den næste uge, eller i den før, udover at sige, at I skulle købe billigere spillere, end jeg gjorde. Her kan jeg vise lidt, hvordan det fungerer. Som sagt, altid gå ind og kigge, hvad I har i klubben. Kig på, om I har nogen spillere fra Seoul, og nogen fra den her klub her, Jonbuk Hyundai. Det er godt, jeg ikke skal udtale det navn mere i den her video her, hold da kæft. Jonbuk Hyundai, kig om I har nogle af de spillere derfra. Jeg havde for eksempel Dam Janovic, så jeg byggede holdet ud for ham. Købte en billig angriber fra Jonbuk Hyundai her, og så kiggede jeg altså min klub. Hvad for nogle spillere har jeg fra forskellige ligaer? Så jeg kigger altid på, jeg kiggede i hvert fald på her, hvad jeg havde for de forskellige ligaer. Fordi de to sidste klubber, man skal have 4 klubber præcis i alt. De to sidste klubber skulle gerne være fra samme liga, så de kan linke op til hinanden, som vi kan se her også. At, Watford-spillerne linker selvfølgelig op til, West Ham-spillerne. Så, yes, det er done. Vi sender det ind, 1-2, og vi får en alle spillerpakke. Og jeg kan ikke huske, om det er en, shit, that voice crack, det er alligevel. Jeg kan ikke huske, om det er, wow, der skete det lige igen. Jeg kan ikke huske, om det er en 50k-pakke eller en 35k-pakke, er faktisk mega meget tvivl. Det finder vi jo af, når jeg åbner den. Anyways, vi fortsætter videre til den her San Lorenzo vs. Huracan. De her udtalelser her, det, fuck, man, det kan jeg ikke finde ud af. Nå, anyways, det skulle gerne være fra Argentina, de to hold. Så vi finder lige den argentinske liga. Den er der, og så kigger vi egentlig hernede.
Om vi har nogen spillere for de klubber. Ikke nogen her. Vi har en fra de der Huracan, eller hvad end de hedder. Lige her faktisk, en enkelt spiller. Så der har man, skal max være 7 guldspillere, så det er faktisk fint. Nu mangler vi bare en San Lorenzo-spiller, og så skal jeg bare sætte en masse andre skraldspillere ind. Så ja, det lyder fantastisk. 400 coins for en San Lorenzo-spiller. Det var satme billigt. Som I kan se her, så holdet klaret. Shit, det var nemt. Den eneste spiller, jeg er ude at købe, det var ham her. Og han kostede 400 coins. Damn. Så det var faktisk meget enkelt, fordi der skulle være max 7 guldspillere. Og det var bare sådan, altså halvdelen af mine spillere for den her liga her var fra... hvad hedder det? Altså var ikke guldspillere, altså sølv- og bronzespillere. Og hvad hedder det? Og så var der også minimum 6 argentiner, og bare sådan halvdelen af spillerne var fra Argentina også. Så det var intet problem. Plus vi havde ham her også... oppe fra, hvis jeg lige kunne få fat på ham. Yes, ham her kom Bagnucci. Eller hvordan? Fuck, man siger det navn. Så det er jo bare skide godt. Vi skulle kun bruge 400 coins på klaren af Squad Building Challenge. I'll take it. Hvis der så kommer nogle tips til, hvordan I klarer den her. Bare kig i jeres klub. Altså egentlig. Fordi I har nok en hel masse af de her spillere. Argentinske spillere fra den argentinske liga liggende. Så I skal sådan set bare ud og investere, hvis I ikke allerede har det, skal I sådan set bare ud og investere i en spiller fra den her Huracan, og en spiller fra San Lorenzo her også. Så ja, enkelt nok. Den er klaret. Og sidst, men ikke mindst, så er vi altså nået til Arsenal vs. Spurs Squad Building Challenge. Så vi kan se her, minimum 78, eller 74 i Holland. Præcis guld skal alle spillerne være, og to spillere fra Arsenal, to spillere fra Spurs som minimum. Og det er lidt et problem, fordi jeg tror, okay, vi har to fra Arsenal, men så vidt jeg husker, har vi kun én spiller fra Spurs. Og det er sådan i lille. Ham smider jeg sgu ikke lige ind på en squad building challenge, så nej tak. Og problemet ved det er, at vi kan heller ikke bruge os Pina, fordi vi kan ikke bruge, vi kan ikke bruge målmænd. Så vi skal sådan set ud og investere i to Spurs-spillere og en Arsenal-spiller. Come on, nå. Det er okay. Vi skal, lige nu skal jeg egentlig bare finde ud af, hvem er de billigste derfra, som selvfølgelig ikke er CB og målmænd, fordi så køber vi bare dem, som er med på holdet med det samme, og så bygger vi resten af holdet med spillere, vi allerede har fra Premier League i klubben. Så ja, det burde ikke blive alt for dyrt. Well, jeg har simpelthen lige været på indkøb lidt, og det her, det skulle meget gerne. Jeg ved ikke, om jeg har nok spillere til at fylde resten af pladsen nu, det finder vi selvfølgelig hurtigt ud af. Men i hvert fald, vi har de spillere fra de klubber, vi skal bruge. Vi kan se her Nacho Monreal, bum, Son, bum, og sidst men ikke mindst Vincent Janssen op foran. Den ene halvdel er det perfekte markerpar. Og så går vi ind ved CDM og ser, om vi har nogen fra Premier League, selvfølgelig ikke fra Spurs af. Ser, om vi har nogen fra Premier League. Okay, skal det være guld? Fuck, det skal være guld. Okay, vi kigger lige, om vi har nogle serum i stedet for. Ja, vi har Steven Ireland. Det bliver sgu ham. Se om vi har nogle på højre midt. Vi har Redmond. I'll take it. Og så mangler vi sådan set bare to CDM's. Og jeg er virkelig i tvivl, om jeg kan få det til at gå op ved at smide dem ind som CM'er. Men vi kan da prøve ad. Og vi har, okay, vi har engang. Fantastisk. Ved I hvad, det fik sig lige hurtigt så. Okay, grunden til, at der er nok nogen af jer, der tænker, hvorfor jeg ikke brugt Kuyate lige før, selvom jeg havde med klubben. Ingen er det, fordi jeg skal bruge ham til en squad builder, som jeg udkommer med meget, meget, meget snart. Den kan I glæde jer til i hvert fald. Men jeg har det sådan lidt, hvis jeg kan spare penge der, altså, så fuck it. Så smider jeg ham bare ind. Vi kan se hans stats. Han har spillet 7 kampe for mig og lavet 1 assist. Det er sådan set det. Jeg går lidt med i typen med ham, når jeg laver squad builderen. Jeg har optaget mål, når det hele sådan set bare lige har lavet squad builderen selv, hvor jeg sidder og sætter spillerne ind på holdet, så det kommer meget, meget snart, men vi skal bare smide ham ind på CDM-pladsen der, og så gå ud og købe lige, eller Ryan Mason her. Yes. Ja. Ja, lad os egentlig bare få gjort det med det samme. Okay, det blev så godt nok ikke til Ryan Mason, men altså, jeg fandt bare den billigste Premier League CDM, der var. Og det var så kapu. Så ja, ham har vi så købt. Vi kan se, vi går ind på holdet, og så skulle det meget gerne være fixet, når jeg lige har fået sat ham ind, selvfølgelig. Bum, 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 bum. Her, ud med Mason.
og ind med. Kjapu! Yes, og det fungerer. Ja tak, vi sætter dem ind, som vi kan se her. Så ja, nogle tips til det her hold. Bare køb de billigste spillere. Så simpelt er det faktisk. Bare køb de billigste. Easy. Vi sender den. Boom. Done. Let's go. Vi får en stjernespillerpakke. Og oh, 5.000 coin. Yay. Jeg havde ikke fået nogen pakke. Det ville jeg næsten hellere have haft. Men okay, fair nok. Vi går ind under butik. Og vi åbner pakkerne med det samme. Se hvad vi får. Yay. Come on. Yay. Okay. Så vi starter selvfølgelig bare med den dårligste af det her. Okay, en alle spillerpakke. Okay, så jeg sad og tænkte, at det er en 50k-pakke eller en 35k-pakke. Og så finder jeg ud af, at det faktisk er sådan en rigtig, rigtig skrald pakke. Det er de der, man får i starten af spillet. Ind under, når du går ind på webappen, så får du, har de liggende i en klub. Okay, fantastisk. Og den rare, vi får, er selvfølgelig en bronze, fuck sake. Okay, fair nok. Vi får Jet tilbage, som vi faktisk mindre på en af vores squad. Building challenges, ikke at det er faktisk fuldstændig ligegyldigt. Nå, vi fik den der, og en guldpakke har vi også. Jeg forventer ikke at få noget specielt godt i den her, men lad os se. Ja, vi får faktisk, okay, vores en rare er faktisk en spiller. Det ligner Adler. Yay. Jeg ved ikke, han går for noget, jeg tror ikke, han går for så meget, men okay, fint nok, I'll take it. Vi får også en spiller fra den argentinske liga. Nej, desværre ikke, men han er en argentiner stadig, jeg tror ikke. Det betyder faktisk ikke så meget. Vi gemmer tingene i klubben hurtigt. Også holder hans fokusen. Kan lige tro sidste ting. Og vi går videre til næste pakke. Guldspillerpakke. Det tror jeg er en 15k-pakke det her. Det skulle det meget gerne være i hvert fald. Lad os se hvad vi får. Vores rare spiller er ikke guld. Fuck sake. Okay. Nå men fuck da. Jeg er også i yeah. Vores ene spiller er simpelthen en venstreback fra Tyrkiet med 67 i pace. Ja tak. Anyways, Kiksel og Cordova, altså går vi videre til den sidste pakke. Come on, EA. Bare én god ting. Bare én god spiller. Vi får et stort flere faktisk. Okay. Det ligner Gaitan. 85 rate, hold da kæft, han er 85 rate af Gaitan. Okay, så det, jeg ved ikke hvor meget han går for. Jeg havde forventet lidt bedre fra en pakke med så sort af flere. 85 rated alligevel. Men okay, hans maksimumpris er 12k. Oh my god, oh my god. Okay, han går for cirka 5k. Det er decent. Jeg har tjent, det er nogenlunde. Jeg har tjent cirka halvdelen af mine coins, som jeg har brugt på det her hjemme igen. Så det er okay. Stadig rimelig stor flere. Kunne faktisk have været en walkout, hvis jeg havde fået Daniel Alves. Og 85 rated selvfølgelig. Men ved I hvad, det er fair nok. I'll take it. Det var nogle okay pakker. Egentlig gemmer jeg som altid bare det hele i klubben, fordi det er sådan lidt, altså, jeg kan bruge dem til fremtidige squad building challenges. Så ja, det var sådan set det for den her video her. Jeg håber selvfølgelig som altid, at I er nyt at se den. Hvis I har, så husk selvfølgelig altså at gå ned og smide like på videoen. Der er faktisk rigtig mange af jer, der kan lide at se jeres squad building challenges. Og tro mig, hver eneste gang jeg har muligheden for at lave dem, så skal jeg nok optage dem og lægge dem ud. Fordi jeg nyder virkelig, at jeg elsker at lave squad building challenges. Jeg sidder og refresher hele tiden. Hver gang klokken bliver 7, hver eneste dag, jeg sidder og kigger. Kom så, EA. Kom så, EA. Giv os squad building challenges. Og endelig kom de med en her nøjdekamp, den klassiske selvfølgelig. Så hver eneste gang, hvis der kommer nogen ud, som jeg har okay nemt ved at klare, så klarer jeg den til jer. Det skal jeg med glæde gøre. Så hvis I har lyst til at se flere af dem, hvis I også synes, at jeg skal lave flere af dem i fremtiden, så smid like på videoen og skriv ned i kommentaren også. Og igen, tusind mange tak for det med alle sammen. Hvis du er ny på kanalen, så kan du selvfølgelig altid gå ned og smide et subscribe os. Og for sidste gang, tusind mange gange tak for det med alle sammen. Og vi ses.